fedt til Jens højre skulder. Jens sagde ikke noget. Den er altså pap, så den kan ikke tage sig ud af hovedet. Højt ud af sirene. Så kan vi hver især skrive et forslag til. Jeg skulle da google det. Aske, det er fint med mig. Godmorgen venner. Velkommen tilbage til min kanal. Og rigtig hjertelig velkommen til endnu en vlog, som kommer til at strække sig over 2 dage, kan jeg allerede nu sige med sikkerhed. Det gør den, fordi vi er en håndfuld mennesker, der er gået sammen om at holde et lille surprise party. Party og party. Et surprise arrangement for min søde, dygtige, smukke, kære, dejlige YouTube-veninde Mia Friis, som bliver færdiguddannet i morgen. Og jeg tænkte, at jeg ligesom ville tage lidt med sådan i forberedelsen. Og måske også til selve festen. Hvem ved? Og nu kommer det til at lyde som om, at jeg bærer en meget stor del af ansvaret på mine skuldre. Det gør jeg overhovedet ikke. Jeg har fået én ting til opgave, og det er at finde en rosévin. Men jeg har også en gavekurv, jeg skal have sammensat og sådan. Det bliver bare... Jeg glæder mig sådan til at give hende en god dag forhåbentlig. Det er også derfor, at vloggen den starter lidt sent i dag. Klokken den nærmer sig faktisk 4. Jeg har haft en helt almindelig arbejdsdag, og så har jeg gået og gjort lidt rent, og nu sidder lidt rundt i lejligheden, mens jeg har lyttet til et lydbog. Og det her Next Story kommer ind i billedet. I ved, jeg elsker Next Story. Altså, jeg har brugt det flittigt i flere år efterhånden. Hvis man ikke lige helt er med på, hvad det er, så kan jeg fortælle, at det er sådan en abonnementstjeneste med over 100.000 vis. Og her overdriver jeg faktisk ikke engang af lyd og e-bøger. Og jeg er så heldig, at jeg har fået lov til at give jer en kode, som giver hele 60 dage gratis. Den hedder Katrine 60. Og den gælder både for nye medlemmer, men også for folk, som har haft en prøveperiode derinde før. I skal som sagt bare bruge min kode Katrine60 eller følge linket ned i beskrivelsesboksen, hvor al information også vil stå, hvis I sådan ikke lige kan huske det, når jeg ser videoen færdig. Jeg er selv lige gået i gang med Ternet Ninja-serien, og jeg har faktisk slugt den første af dem på under 2 døgn, fordi sådan jeg lod mig rive med. Og det er det, man kan med lydbøger. Det er mega smart. Det vil aldrig nogensinde have været sket med en almindelig fysisk bog, i hvert fald ikke for mit vedkommende. En anden bog, jeg også meget gerne anbefaler, det er Linda P's bog Transformer, som netop handler om det her med sådan at transformere sig og give sig selv en chance til. Det er en vild spændende fortælling om hele hendes liv faktisk. Den indbefatter både hendes barndom, som var præget meget af hendes far og hans misbrug. Den handler om hendes ungdom, hendes vej mod en stand-up karriere, som hun bare bragede derudaf med i vaskeægte rock'n'roll style. Hun fortæller om alt, hvad det indebar, både af druk, af stoffer, af damer. Og hun fortæller også meget ærligt omkring hvordan det her egentlig bare var en måde for hende at flygte fra sig selv på. Og hendes sådan manglende evne, eller hvad man skal kalde det, til at acceptere, hvem hun i virkeligheden var. Den handler også om det sammenbrud, hun fik tilbage i 2013, som ligesom fik hende til at tage de første skridt hen mod et bedre liv. Så man hører altså både om hendes opvækst, man hører om hele hendes tilværelse som stodder, som hun kalder sig selv, og om hele hendes sådan udvikling i forhold til det her med at stifte fred med sin fortid, stifte fred med sig selv, og det faktum, at det ene og alene er en selv, der har ansvaret for ens eget liv. Det er en mega rå, ærlig og mega velfortalt historie. Og jeg er helt sikker på, at alle kan få et eller andet ud af den. Budskabet er så stærkt. Altså, jeg får gås ud af at tænke på det. Og med de ord vil jeg faktisk smække en lydbog i ørerne og drage ud i det københavnske. Jeg skal nemlig både hente den sidste pakke, som skal være en del af Mias gavekurv, som jeg lavede i sidste video. Det er den, der står lige herovre. Tada! Jeg skal løbe det lille ærne, jeg har fået givet i forhold til selve surprisen, som er det her med at finde en rosé slash hvidvin. Og så skal jeg faktisk også have lavet vipper for første gang siden, jeg har lyst til at sige 2019. Eller 20, men om det er rigtigt, det ved jeg ikke. Og jeg har faktisk glædet mig så meget, at jeg har svært ved at sove i nat. Altså sådan, så spændt er jeg. Så nu vil jeg ikke snakke jeres ører mere af. Nu vil jeg hoppe afsted og få alt det klaret. Så er jeg nået frem til Nørrebro. Nærmere bestemt Nørrebro Bycenter, som jeg faktisk står udenfor lige nu. Og der er stadig lidt over en time, til jeg skal være ved hende, der skal lave min vipper. Det ligger et par kilometer herfra. Så jeg tænkte, at jeg lige hurtigt ville hoppe derind. Eventuelt se, om jeg kunne finde en vippeshampoo eller noget, for det ved jeg er ret vigtigt i forhold til holdbarheden. Og så bare bruge lidt tid på at hygge. Nå venner, jeg sidder lige pt. Og venter ikke så langt fra, hvor vippedamen holder til. Og jeg må indrømme, det har faktisk været mere grænseoverskridende, end jeg troede at bevæge mig ud uden mascara på, fordi mine vipper er et af mine ømme punkter, fordi de er så korte og stive og træls. Men altså, jeg har overlevet indtil videre. Nu er mit eneste problem bare, at fordi kunden før mig var lidt forsinket, så bliver min aftale også lige skubbet. Men vejret er heldigvis godt, og jeg fik købt, hvad jeg skulle i normal, plus en chat, for sådan er jeg jo. Jeg gik jo derind med det formål at købe en øjenvippeshampoo, og den fandt jeg. Jeg skrev faktisk til hende, der skal lave mine vipper. Jeg kan lige linke hende til Instagram nede i beskrivelsesboksen, hvis det er. Og hun anbefalede mig faktisk den her, og den kostede 49 kroner i normal. Så jeg købte
Min elskede barbells proteinbar. Jeg har købt en CC cream faktisk, som er sådan en anti-redness en. Jeg har set mange bruge den der fra Rosalik, tror jeg den hedder, men den koster bare 250. Og den har kostet 89. Jeg er nok ikke helt det samme, men jeg er typen, der bliver meget rød og har en meget ujævn hudtone. Det var dagens hår. Og nu må tiden godt gå lidt hurtigt, så jeg kan komme ind og få lavet lipper. Venner, så kom Mias store dag endelig. Men det har bestemt ikke været uden problemer for den stakkels kvinde. For altså her i morges fik hun at vide, at hendes eksamen måske ville blive rykket til en anden dag, og der har været kaos og lejde. Men så vidt jeg er orienteret, så skulle hun have været oppe nu. Jeg skal faktisk afsted hen mod hende her inden for de næste 5 minutter. Og som sagt, så fik jeg jo ansvaret for vin. Jeg fik at vide, at jeg skulle købe enten en rosévin eller en hvidvin. Så jeg tror, jeg har købt begge ting. Jeg ved det faktisk ikke, for jeg drikker jo aldrig, så jeg ved hat og kyse om alkohol. Jeg anede ikke, hvad for en slags, der var god. Jeg anede ikke, hvad jeg skulle kigge efter. Jeg købte bare nogen. Så længe der er procenter i. Er det ikke det, de unge siger? Så har jeg i hvert fald fuldført min chance. Og som I også så i går, så hentede jeg sidste del af den gavekog, jeg jo har lavet til hende. Som var på øreringen. Og jeg er sådan lidt spændt på, hvordan jeg får slæbt den her med. I en brandvarm bus. Sammen med nogle flasker vin og en kæmpe taske. Men vi tager dem på gefilen og håber på det bedste. Lige nu der tror jeg bare, det handler om at komme ud af døren, så jeg ikke kommer for sent. For det ville være virkelig, virkelig antiklimatisk, hvis Mia hun allerede var dukket op, når vi andre kom. Nå ja, dyrk lige hvor fine mine vipper er blevet, for lige at snakke om elefanten i rummet. Jeg har fået single lashes på, og hun var simpelthen så sød og så dygtig, hende der lavede dem på mig. Det var virkelig sådan en skøn oplevelse, og det bliver min go-to her sommeren over, kan jeg mærke, når man ikke rigtig gider make-up, fordi man vågner bare op, og så er man nærmest klar. Det kan jeg godt lide. Jeg er vild med det. Mega god investering. Planen er lavet en lille smule om, venner. Ikke meget, men lidt. For Mia, hun er taget tidligere hjem til hendes forældre, end det sådan lige var planlagt. Det var meningen, vi skulle komme i kvarter for hende, og så stå klar og råbe surprise. Men hun er der allerede. Så nu har vi aftalt, at vi mødes os veninder, der ligesom er med på den her foran huset, og så får vi Mia til at åbne døren, eller hendes mor gør. Og så må det blive surprisen. Yay. Og nu går jeg virkelig og koncentrerer mig om ikke at tabe gavekort. Det kunne være typisk mig. Hej. Hej. Tak for i dag. Så sød. Dufter du lige til blomsten? Ja. Og stemme. Så er jeg tilbage i lejligheden, venner. Jeg har bevæget mig ind på soveværelset, fordi jeg er gammel og træt. Og faktisk bare gerne vil afsted mod drømmeland. Mia skulle videre i byen. Jeg ved faktisk ikke, hvad hendes andre veninder skulle. Men bedstemor her. Hun skal sove. Og speaking of Mia, jeg tror, hun blev rigtig, rigtig, rigtig glad for surprisen. Det var ikke umiddelbart mit indtryk, at hun havde regnet ud, at vi kom i hvert fald. Hun begyndte at tude, så det gjorde jeg jo selvfølgelig også. Glad for gaven, vi hyggede, og vi har også bare været mega heldige. Altså sådan, vejret var fantastisk, så vi kunne faktisk sidde udenfor hele aftenen. Altså jeg tror først, Mia og jeg var det sidste, der gik fra hendes forældres hus, og der, hvor vi holdt arrangementet. Der var klokken 9:15, og der sådan var solen stadig sådan fremme. Så flere aftener som dem. Nu vil jeg og min kæreste, som sidder ved sofaen, lægge os til at sove, for vi er trætte. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi I har set med. Husk, at I kan få 60 dage gratis hos Nextory. Hey, studenter! Ved at bruge min kode, alt info står nede i beskrivelsesboksen. Har I set med indtil nu, så gå ned og skriv tillykke Mia nede i kommentarfeltet. Giv endelig også gerne den her video et like, hvis du godt kunne lide den. Og hvis I ikke allerede abonnerer til min kanal, vil jeg blive så glad, hvis I gad at gøre det. Der er Party L Monkey. Og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste video. Meget snart igen. Hej hej.